Spillerne deles i to hold og fordeler sig på hver deres baglinje. Hvis muligt har alle spillere en bold. Hver spiller skal save og må save hele tiden. Hvis en spiller laver en fejlsav, skal spilleren sætte sig på numsen på den modsatte banehalvdel. Griber man en af sine medspillers saver, er man befriet og kan save igen. Spillet vindes, når det modsatte hold spiller alle sider på den modsatte banehalvdel. Spillerne kan arbejde med variationer af saven, ligesom træneren kan differentiere individuelt, så nogen laver underhåndssav og andre overhåndssav.